I dag skal vi snakke om appelformer. Det er godt nok for kedeligt. Nu skal I høre, vi snakker om appelformer. Det hedder altså appelformer, din spade. Nå ja, mindre detalje. Vi har 3 appelformer. Appelformer? Ja, det er Logos, Ethos og Pathos. Først har vi Logos. Det er når man taler til fornuft. Man bruger tit videnskabelige undersøgelser eller andre ting, der kan underbygge det, du snakker om. Hvis jeg siger til dig, at jeg havde en genial måde at få alle dine bumser væk, bare ved at smøre honning på, så tror jeg ikke lige det, du vil gøre. Hvis du sidder ved en hudlægeforsker, Ulla Ullesen, den tykkeste doktor i byen, har sagt, at honning vil mindske bumser videnskabeligt bevis, så tror jeg nok lige du vil gøre det, end hvis jeg sagde det til dig. Når man bruger ethos, skal du bare skabe en masse tillid, så alt det du siger bliver troværdigt. Hvis du nu sidder i skolen og venter på læreren, og kommer en 5-årig pige ind i klassen og begynder at undervise dig om kombinationsmodellen, så tror jeg ikke lige, du vil tænke, at det hun siger er helt rigtigt og mere opdigtet, end det faktisk passer. Men hvis det så er selveste kombination- og IT-læreren Lars Skjærbæk, der kommer ind ad døren, så tror jeg, du suger informationer til dig og har tillid til ham om, hvad han har at sige til dig. Det er vigtigt at skabe tillid med det samme, når du giver dig til at snakke. Nej, sådan er det jo ikke at skabe tillid. Afsiden skal det jo gribe modtageren. Ja, den sidder jo lige i skabet. Det er så, man skaber tillid. Men sådan kan man jo ikke gøre ved alle steder, som et klasselokale. Så derfor skal man skabe troværdighed gennem ens titel, ens status. Og sidst, men ikke mindst, har vi Pathos. Her skal vi snakke om følelser, kærlighed, sorg og vrede. Pathos kan for eksempel bruges i forbindelse med en indsamling til fattige børn. Så sætter man et billede ind af et lille sulten barn, der græder. Men så får modtageren nemlig sympati med det lille barn og gerne vil give nogle penge til indsamling. Man kan også bruge Pathos, hvis man skal sælge en rejse. Så kan man få folk til at genkende de dejlige følelser, man engang havde. At være på ferie og slappe af og bare nyde livet. Så husk, Logos taler til fornuft, Ethos taler til troværdighed, og Pathos taler til følelserne. Og det er appelformer. Tak for i aften!